Prøv at dreje den. Ja, prøv at dreje den rundt. Ja, sådan der. Ja. Du må dreje hesten. Ja. Med nu. Prøv at dreje den. Peg på mig en gang. Peg på mig sig. Nej, den skal ikke være der. Stop nu bare. Så bare sig, lad være med det pjat. Okay, det var ikke noget. Du er den sødeste på rejsen. Okay. Er det? Ja, det er kamera. Det er bare dumt. Stop nu. Stop nu. Og lad være med det. Lad være med det. Kys din kæreste på rejsen. Den havde du ikke hørt for. Kys din kæreste. Det skal hesten ikke være. Ja. Giv mig 10. Eller den. Du må dreje den rundt. Det var. Ja, den vej. Det var for meget. Det var for meget. Der var. Yeah! Var der en, der faldt på gulvet? Nu må vi se, om vi kan samle den op. Ja. Det er græsgram. Tag pladen lidt tættere på, Laura. Jakob. Men du kan ikke nå. Tag den lidt tættere på. Ja. Kan du ikke nå? Så tag det tættere på. Ja. Hvad var det for at lage der? Hvad var det? Ja, hvad er det for en? Hvad er det for en? Ja, det. Haps. Skal du lave puslespil mere? Hvor skal kyllingerne være? Du må dreje den lidt. Ja. Ja, det var for meget. Det var for meget. Væk i hovedet. Sådan der, ja. Den der vej.